Hej alle sammen. I dag vil jeg vise lidt om 3D gelé. Man kan vælge at købe 3D gelé, men man kan også vælge at lave det selv. Og det man skal bruge, det er noget akrylpulver og en ganske almindelig gelé. Her har jeg valgt Nail Manias mintfarvet. Nu skal jeg prøve at åbne den her. Hvordan ser sådan her ud? Og fordi jeg ikke har en akrylpulver, som matcher den her farve her, så har jeg valgt en ganske almindelig klar akrylpulver. Og der har jeg taget den klare akrylpulver fra Neonails. Hvis man nu havde en akrylpulver, der matchede den farve her i gelé, eller hvis man for eksempel skulle lave noget hvid, så kunne man bruge det, fordi så ville det give farven et lille ekstra. Men det havde jeg ikke i det her tilfælde. Og det man så bare gør, det er cirka en del gelé til en del akrylpulver. Og ellers så kan man sådan selv mixe lidt efter behov. Det eneste der bare er, det er, at jeg har nemlig allerede mixet det her. Det er, at det skal være tykt. Det skal være til at arbejde med, sådan så det ikke flyder nogen steder hen, inden man når at få det sat, som man gerne vil have det, og inden det når at størkne i UV-lampen. Men det har jeg i hvert fald fået lavet her. Og her, der kan I se en rose, jeg allerede har lavet. Og jeg skal nok vise jer, hvordan jeg lavede den, fordi jeg laver en mere lige om lidt. Men det jeg simpelthen bare har gjort, det er, at jeg har lagt bladene og sat stenen ind i midten. Og hver blad skal selvfølgelig have det 2 minutter, og de skal have 2 minutter. Det er meget, meget vigtigt, fordi at der er akrylpulver i, og så hærder det ikke lige så godt. Men i hvert fald, så er det her første gang, jeg laver det her, så jeg synes selv, jeg er ret stolt af det. Men nu vil jeg gå i gang med at vise, hvordan jeg laver en mere, så den laver jeg her. Og det I skal bruge, det er i hvert fald det jeg bruger. Sådan en lille pensel, en detaljepensel, eller detailer brush, eller hvad man kalder den, sådan en lille fin en, og så sådan en her. Den her, den vil primært blive brugt til at tørre med. Den dypper jeg har puttet noget gelé cleaner i sådan en lille kop, og den bruger jeg her i, og så bruger jeg til at tørre af der, hvor der skal tørres af. Godt. Og gelé cleaneren, det er den her fra Nail Mania, og her er der en hel liter. Man kan selvfølgelig også købe dem mindre, men jeg skal nok lægge et link til dem. Godt. Men så er det bare, at jeg går i gang nu, og så håber jeg, I kan lide videoen.
så er jeg færdig med at lave selve bladene. Men som I kan se, så den her rose her, den er noget højere end den, jeg lige har lavet. Nu skal jeg se, I kan kun se den der. Den er noget højere end den, jeg lige har lavet. Så det, jeg gør nu, det er, at jeg tager den lille tynde blå børste her, og så laver jeg små forhøjninger på hvert blad, sådan så den bliver lige så høj som den her. Man kunne også godt lade den være sådan her, men det er ikke så tydeligt, at det er en rose, når den er sådan der. Så det er det, jeg gør nu. Så er jeg færdig med rosen her. Jeg synes faktisk, den blev meget fin. Det jeg så gør nu, det er, at jeg tager en vatrondel, og så tager jeg min gelé cleaner, Nail Manias. Og så tager jeg lige hurtigt, hvis der skulle være noget klistret lag tilbage. Nu man ikke synes, den er helt skarp nok i kanterne, så kan man tage en fil, og så kan man lige gøre sådan her, for eksempel. Skal man selvfølgelig bare passe på, hvis nu man har lavet mere end en herpå. Og se, nu kommer jeg så til at file på den anden op. Det var ikke meningen. Men det kan man gøre, hvis man har plads til det, og hvis man kan administrere det herpå. Tager jeg lige støvet væk. Sådan der.
det jeg så gerne vil gøre nu, det er ligesom herop, der har jeg sat en lille perle i midten. På den her, der vil jeg gerne sætte en lille sten. Og der sætter jeg sådan en sten her. Og de her sten her, de er købt på eBay. Jeg har desværre ikke noget link til dem, men man kan få dem i en masse på eBay, og de koster ingenting. Så søg på nail art eller nail stones eller noget af den stil, så kommer de frem. Og dem har jeg simpelthen bare hældt op i låget her, sådan så de er lige til at gå til. Og til at pille dem op, der bruger jeg sådan en her. Også købt på eBay. Jeg skal nok lægge et link til, hvor man kan købe dem henne. Og så bruger jeg min neglelim fra Nailmania. Og den tager jeg simpelthen bare, og så laver jeg lige sådan en lille dut her inde i midten. Sådan der. Og så tager jeg min blyant, tager en sten, og sætter stenen der. Nå, nu kom den til at sidde fast på mine fingre. Vi prøver lige igen. Jeg tager lige en ny sten. Sådan der. Og så skal den selvfølgelig tørre, før man rører mere ved den. Jeg kom til at putte lidt for meget lim på, så kommer den til at sidde og svømme lidt. Men den skal bare tørre. Og når den så er tør, så putter jeg lige et lille bitte lag tynd topcoat på. Og den topcoat jeg bruger, den er også fra Nailmania. Og den hedder Liquid Glass. Nu skal jeg finde den, der var her. Og den er super god. Og den smører man simpelthen bare på. Giver den 2 minutter i UV-lampen. Og så skal man ikke gøre mere, for der er ikke noget klistret lag, man skal tørre af. Det gjorde jeg jo selvfølgelig. Så er den fikset. Og nu rører jeg ikke mere ved den. Men så får den simpelthen bare lige et lille lag topcoat. Og det skal være meget tyndt. Så det er bare at tørre børsten af, så godt man overhovedet kan komme til. Fordi hvis du laver det for tykt, så kan du ikke se detaljerne på rosen længere. Så kan du ikke se, hvor bladene er og sådan noget. Så det skal bare være meget, meget tyndt. Bare lige, så man får den indkapslet, og sådan så, at den skinner. Sådan, og så skal den bare have 2 minutter i UV-lampen, og så er den klar.